Hejsa og velkommen tilbage til MIGTEM. Den episode skal vi starte med at høste. Og jeg får en worker til at komme og hente min raps, som der vi skal ned og høste. Og han kom jo så fint der for at hente rapsen. Og så må vi håbe, at han lige følger med rundt her.
så kommer han og henter en gang mere. Og så tror jeg faktisk, han kører tilbage til gården for at lige læse af. Og så kommer han forhåbentlig en gang mere. Det var Danmark. Så vil jeg køre hjem til gården og lige finde ud af, hvad vi så skal finde på at lave. Min worker, han har lige holdt traktoren der, så kan vi lige få taget presenningen af og smidt det sidste raps i. Og så får jeg lige tømt den vogn, og så ved jeg ikke lige, hvad vi skal lave. Jeg tror, vi tager teleskoplæsseren her og får lige ryddet op over ved køerne og får smidt noget græs ned i den der fermenteringsmaskine. Der er tilsyneladende ikke plads til det der insulat, så vi smider lige her ved siden af. Der er tilsyneladende plads til rimelig meget den der, så det kan godt være, at det lige kommer til at tage lidt tid. Men jeg skynder mig så meget, jeg kan.
det blev sidste skovl for. Så vil jeg lige holde min teleskoplæser her, og køre op og hente den, eller løbe op og hente en traktor. Og så vil jeg lige sælge et par læs internas. Det var så sidste læs, og så vil jeg køre hjem og parkere traktoren. Og med det vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Det var mega hyggeligt, men I må have det godt, indtil vi ses igen. Hej hej.